Velkommen til Københavnerliv, en ny kulturkanal, der vil guide københavnerne igennem byens mange kulturtilbud. Få inspiration til nye smagsoplevelser, kom med bag facaden til premieren på de seneste teaterforestillinger og forrest i køen, når nye butikker åbner. Lad dig inspirere af kunst, film og foredrag. Københavnerliv giver dig det hele. Bolig med design er en bolig- og livsstilsmesse med alt inden for boligindretning, mode, design og gastronomi. Københavnerliv smager på alt det lækre, der er med til at skabe stjernestunder i livet. Og høre om spændende designtiltag til hjemmet. Jeg hedder Marianne Danielsen, og jeg kommer fra firmaet Bidro. Vi sælger engelsk t-shirts tæer fra England, men selve tæerne bliver plukket i Sri Lanka, og det er økologisk og fairtrade det hele. Og så går de meget op i bæredygtighed, så de sidste nye tæer, vi har fået hjem, jamen der er det miljørigtige med emballage og sådan nogle ting, så det går vi rigtig meget op i. Vi har mange smagsvarianter i tæerne, og så har vi, både i løs vægt, vi har i breve, og vi har i pyramider. Så vi har meget forskelligt, og så har vi nogle gode tilbud i dag. Pyramiden, den er, siger man, at man bedre kan smage teen i forhold til brevene. Den er lidt mere eksklusiv, og det er også derfor, man mange gange på restauranterne får pyramider frem for breve, fordi det er lidt mere eksklusiv, og man smager teen lidt bedre. Vil du give nogle eksempler på nogle af jeres smage? Ja, meget gerne. Altså, vi har en virkelig god te her, som er lemongrass, citron og ingefær. Så hvis man er til det der meget friske te, så vil jeg anbefale den her. Og det kan også være, at man gerne vil udrense kroppen og detoxe kroppen. Så er der en rigtig god te her, der hedder Detox. Det er en wellness-serie, at man har. Og den indeholder blandt andet bukkehornsfrø og fennike og hyldeblomst og andre ting, som går ind og udrenser kroppen. Så der er mange forskellige, og I kan også se her, at der er, jeg tror vi har i wellness-serien, der har vi 9 forskellige blandede teer. Der er blandt andet en nat-te til at sove på, så er der en, der virker lidt afslappende i løbet af dagen. Så har vi en med krusemynte, pebermynte, sådan en frisk te, som er rigtig god her i vintersæsonen. Så har vi en frugt-te, en bær-te. Og ellers så er der forskellige blandinger med både hvid, sort, grøn te og urtetæer i forskellige smagsvarianter. Og det sidste nye, vi har fået, det er så nyt, så jeg dårligt selv kender det, men det er 80 grams løse tæer, hvor at man åbner dem i hver sin side, og så tager man den ned som en... kan jeg prøve at åbne en, så I kan se, hvor flot det er. Sådan. Og så åbner man den her, og så kommer man ned til teen, så ligger den flot hernede i, og alt er bæredygtigt og miljørigtigt materiale. Og så kan man bruge skeen her, tage teen op, og bagefter så lukker man den med skeen igen, så aromaen ikke forsvinder i teen. Så det er nyheden, der er kommet fra Engels T-shop. Og hvad for nogle slags er det? Dem har vi mange forskellige slags af. De står faktisk herhenne, som I kan se her. Vi har en bær-te, vi har grøn te. Hvad har vi? 8-10 forskellige af dem, at man kan prøve. Og så har vi fået, også som nyhed nu i breve, hvor vi før havde kun i pyramider. Så vi har mulighed for, at dem, der gerne vil have breve, så kan de også få noget der nu. Og er det økologisk? Alt er økologisk og fair trade fra Sri Lanka. Så det er vi meget stolte over. Der er nørset omkring urterne. Og så normalt, så skal den trække 2-3 minutter, som det står på. Men i de små bære her, så 1-2 minutter. Det vil være rigtig fint. Sådan. Så er der i hvert fald en til dig. Mange tak. Den dufter rigtig godt. Det er sådan en sand smagseksplosion. Det smager rigtig godt. Man kan virkelig smage sådan ingefær.
Jamen, mit navn det er Tommy. Kommer fra No Crap Gourmet Popcorn, som er vores bud på gourmet popcorn her i Danmark. Håndlavet op i Hjørring, op i Nordjylland, med de bedste råvarer. Brændt sprød og lækker, og så spændende smagsspil. Og hvad for nogle smagsvarianter har I? Ja, vi har 11 forskellige slags, så der er lidt til hver smag. Der er nogle med chokolade, der er nogle med hindbær, nogle med solbær, nogle med lakrids. Så har vi vores mest solgte her i Danmark med læsøsalt, hvor du får det søde og det salte. Så der er lidt til hver smagsløg, til hver lejlighed. Og hvordan kan det være, at I startede på det her marked? Jamen, vi har været på markedet i 3 år nu. Startede, og da vi fik inspirationen i udlandet og kunne ikke finde noget i Danmark, begyndte at eksperimentere lidt, brugte halv år i køkkenen på at se, hvordan man laver dem her. Startede med at brænde det sammen, og efter halv år, så lige pludselig har vi simpelthen ramt den helt rigtige opskrift, og ramt den helt rigtige konsistens, og begyndte at tro på det. Og så sagde vi, nu laver vi en fabrik til det, og så går vi i gang. Og så har vi brugt 3 år nu på at lære danskere, at popcorn det er noget andet end bare med salt, og det går rigtig godt nu. Og hvor kan man ligesom købe det udover her i dag og resten af weekenden? Ja, vi har rigtig mange forhandlere efterhånden her i området. Blandt andet Nordisk Filmbiograferen kan man købe dem i. Man kan også købe dem i Plantorama-centerne. Vi lige startede en salgsvogn, inden vi ser noget rundetårn, er lige startet her i dag faktisk, hvor man også kan købe den. Mange specielt forhandlere, også vinforhandlere, blomsterforhandlere og gourmetforhandlere her i området. Så der er efterhånden en rig lejlighed her i storbyen også til at finde dem her. Så nu smager jeg lige en popcorn med lakrids. Den smager godt. Den er meget sød, men den har sådan ligesom den der smag af lakrids, som sød lakrids. Og så knaser det rigtig godt. Den er også god. Altså den har ligesom et smag af kaffe, men også lidt af karamel. Så er det måske sådan kaffe-karamel. Men den har ligesom det samme sådan søde smag. Og så det der knaser rigtig godt. Mit navn er Mark, og jeg står med firmaet Cool Coffee, og vi laver en ny type shots lavet på koldbrygget kaffe. Og det er så vores første variant, vi kalder original, jeg står med her, hvor det er koldbrygget kaffe, sødet med karamel vanilje. Og så blander vi vodka i, så du har 19% alkohol. Ja. Og hvordan er I ligesom kommet på det koncept? Jamen, det er næsten lidt ved et uheld, vil jeg sige, fordi vi er ikke på spiritusbranchen, men er egentlig bare et par kaffenørder, hvis man skulle kalde os noget. Og så ved et tilfælde, så har jeg i mange år lavet koldbrygget kaffe, og så ved et tilfælde kom til at blande noget spiritus i, og så sagde vennerne, at det smagte godt. Og det skulle vi prøve at lave, så står vi her. Men det er meget nyt. Vi har kun været i gang i et halvt år. Og hvad er det for nogle bønner, I bruger? Det er meget, meget lysristede arabica-bønner. Hvis der er nogen, der skal vide noget, så er det længste, du kan komme fra espresso-kaffe. Det giver den en naturlig sødme, som gør, at den ikke er så skarp eller lige så bitter som almindelig brugt kaffe er. Og det er egentlig det, der er fordelen ved det. Og en ikke-kaffe-drikker kan i virkeligheden måske bedre lide koldt brugt kaffe, fordi det ikke er lige så bitter end almindelig brugt kaffe. Hvor mange procent er det? Den er på 19%, ja. Så det er ikke noget, der gør, at der står nogen helt bagover af en enkelt i hvert fald. Og hvornår skal man ligesom have sådan en? Vi synes, den er helt klart ideelt serveret sammen med et stykke god chokolade, eller en isdessert, eller bare ved siden af en kop kaffe efter maden. Det er helt klart, der vi synes, den er god. Derudover så har vi også brygget lidt på at lave en masse opskrifter, så det er udover at drikke den ren, så kan vi også bruge den i drinks. Vodka, som den er lavet på, er den smagsløse spiritus. Det tillader faktisk, at du kan blande den med alle slags spiritus. Den er blandt andet oplagt selvfølgelig White Russian, iskaffe, espresso martini, og derudover en lang række andre drikke. Så vi har lavet et hæfte, som følger med ved at købe af flaske. Den smager godt. Altså, den smager af kaffe, men den er ikke særlig stærk. Så jeg tænker, at den var rigtig god at blande op til f.eks. en White Russian. Så har I White Russian. Vi forhandler, vi er specialforhandler af delikatesseforretninger. Nu er vi forudsag, så vi er primært repræsenteret i Jylland. Vi har faktisk korthop, der viser dem. Men nu er vi så småt ved at trænge ind på det sjællandske også. Jeg har været rundt over hele ugen. Jeg tror, vi har 7 forhandlere i København. Så inde på vores hjemmeside har vi en komplet liste også med kort over dem. Så der kan vi finde den.
Jeg hedder Søren, og vi kommer fra Heimdal Intogram. Vi har en af de største insektproduktioner her i Danmark. Hvad er det, I sælger her i dag? Vi sælger melorme og melormemel og knækbrød, der er lavet på melorme. Altså, de er lavet fuldstændig som almindelig knækbrød med noget hørfrø og noget sesamolie og sådan lidt af hver. Og så er de lavet på 20% melormemel, som gør, at vi får højere protein. Det er en ret høj i dem. Hvordan er det her kommet i stand? Altså, hvordan er det kommet i gang? Jamen, det kom i gang med, at vi i 2014 begyndte at overveje, om vi ikke skulle lave noget andet end at have grisestallen. Og så besluttede vi os for, at sådan kort fortalt, at melorm var en god forretning og en god idé, og godt for både os selv og for miljøet. Hvordan er det gået med salget? Det er gået helt fuldstændig fantastisk. Altså, vi har fundet ud af, at folk faktisk slet ikke er så forskrækket for at prøve melorme eller insekter i det hele taget, som man umiddelbart skulle tro, det var. Folk er villige og synes alle sammen, at det er fremtiden, og det kan vi jo selvfølgelig kun give dem ret i, at det er det. Og hvor kan man købe det henne, altså udover her i dag, den her weekend? Man kan købe det på vores webshop, og så arbejder vi lige nu hårdt på at komme ind i de større danske supermarkeder. Det kan godt nogle gange være en lidt hård kamp, sådan, og for dem overbevist også. Men vi har flere og flere forbrugere, der henvender sig til dem og siger, at de gerne vil have vores produkter. Så de er ved at selv at henvende sig nu, og derfor kommer de ud. Vi har noget prøve ud i nogle forskellige butikker, så vi regner med, at vi snart er ude i alle de store butikker. Det er både knækbrød, og så er det mel, og så er det melumle med de forskellige smag, der er på. Ja. Og hvad for nogle smag er der? Der er salt and vinegar, så er der saltet, så er der chili og lemon, og der er barbecue, og så kan jeg ikke huske den sidste. Lakrids, jeg glemte lakrids. Den allerbedste i øvrigt, ja. Det tør jeg godt. Der kan man ikke se, hvad det er. Det smager godt. Det smager knækbrød. Jeg kan ikke smage orm. 29. Nu sker det. Jeg har ikke rigtig lyst, men nu gør det. Det smager af barbecue. Det er faktisk ikke slemt. Det var sådan meget sådan sprød og let fornemmelse. Ja, det var faktisk helt okay. Nej, hvad synes du? Jeg hedder Annette, og jeg står hos Plantemærerne, som producerer flydende urter. Og de to her på bagvæggen, det er faktisk Plantemærerne, som opfandt urterne. Og hvad for nogle varianter har I? Vi har 11 forskellige, og de spænder sådan set fra de mest kendte krydderurter. Og så har vi samtidig ramsløg og estragon, ingefær, to slags chili, basilikum, oregano, timian, rosmarin. Estragon, så tror jeg, at vi gemmer dem alle sammen. Yeah. Man kan faktisk bruge dem på mange forskellige måder, og det er jo ikke kun til en dip, som vi har lavet her i dag. Men det er simpelthen til at krydre sin mad både før, under og efter. Tag det med hen til bordet og bruge, ligesom man vil bruge salt og peber. Jeg bruger personligt meget chili og ingefær til kylling i karry og tager med hen på bordet, men ellers er det jo det, som man selv har lyst til. Vi er meldt ind i kæderne. Vi er her til spot i Rema og i Lidl, men ellers Coop og i menuerne. Og så har jeg ligesom en smagsprøve, hvor man ligesom kan blande op i, som en dip. Ja, det har jeg gjort i dag, hvor jeg har taget en økologisk creme fraise, og så har jeg kommet hvidløg og dill i. Og den er ført rigtig god til fiskeretter. Hvis man er til marineret sild, lidt marineret sild, æbletern og rødløg, det er super lækkert. I er meget velkommen til at smage, hvis I har lyst til det. Og hvis I har lyst til at smage nogle af varianterne, så siger I bare til. Må jeg lige høre, ved du noget om forhistorien? Altså, hvordan de produkterne er blevet til? Jamen, de blev sådan set til, fordi Michael, som vi kan se her med kasketten, han lavede chilier på et tidspunkt, hvor han blendede dem. Og sådan en dag, så havde han en masse timian liggende derinde, og så tænkte han, okay, hvis jeg kan lave det med chili, så kan jeg garanteret også gøre det med timian. Så det gjorde han, men det så bare ikke særlig lækkert ud. Det lignede sådan en gang døn, rent ud sagt. Men efter halvanden år, så havde det rigtig udseende, smag og konsistens. Og så, ja, så er det kommet siden. Super! Vi er super stolte, og det går rigtig godt i Norge og i Tyskland, hvor vi blandt andet sælger store, flotte displays. Så det er bare ude i butikkerne og købe flydende urter. Man bliver lidt afhængig her. Mmm, det smager godt. Det er sådan helt sour cream.
Det er der rigtig mange. Ja, men lad mig prøve basilikum. Ja. Tak. Virkelig frisk. Rigtig lækker. Den mildeste her, den har to chilier på, og så har vi en, der er noget meget stærkere, som har fire. Smagen er en lille smule anderledes, og styrken er helt klart anderledes. Ja, den er okay stærk, men den smager godt. Den er utrolig populær også, den har en fantastisk god smag. Den blandet med ingefær, det er modbjørn. Jo, ja. Den kan man godt smage. Hvad var det? Det var den stærke chili. Den var også stærk. Så det kan være, at jeg lige tager noget dip her på lige. Jeg hedder Allan Andersen, og jeg er chefkonditor for Bodenhof, hvor vi har 8 butikker rundt om Storkøbenhavn. Og hvordan kan det være, at I er på den her messe? Vi prøvede det første gang sidste år, og i år der har vi udvidet lidt, fordi vi synes, det var rigtig godt sidste år. Sidste år der havde vi det her kagebord med. Det har vi så igen i år, men så har vi udvidet lidt på salgssiden, fordi vi kunne mærke, at der skete rigtig meget. Vi er faktisk allerede udsolgt her 2 timer før næsten. Så det er fint. Ja, det, der er meningen med det her, det er, at man kan kigge og se, at det her kan man rent faktisk også bestille. Og man skal bruge en kage med noget frost, eller man skal have et billede af svigermoderne og sagt, nu er det Mona Lisa, der er malet med frugtfarve på marcipan, men det kan jo ligge på en kage. Og så er der sådan forskellige teknikker og forskellige altså konfirmationer og hvad hedder sådan noget, barnedåber, studentergilde og hvad man nu skal holde. Så kan man sådan ligesom få lidt inspiration rundt omkring. Hvad skal der ligesom til for at lave sådan en Mona Lisa? Der skal lidt tålmodighed til og lidt frugtfarve. Det er tiden. Og det er selvfølgelig det er så også det, man betaler for, når det er sådan en opgave, man får. Vi har for eksempel lige malet prinsesse Benedikte med chokolade til sådan en kæmpe stor kage. Så det, vi gør det ind imellem til sådan særlige ting. Og så synes vi, kan vi lige så godt vise, vi kan, når nu vi er her. Og så laver I også bryllupskager? Vi laver rigtig mange bryllupskager, og vi leverer jo stort set i hele Danmark. Men her har jeg taget 3 forskellige med, bare for at vise forskellige teknikker. Og så synes vi egentlig, det er lidt sjovt at være herude ind til en bryllupsmesse, for her der er meget mere pingpong, og folk er meget sådan tilgængelige, og det er rigtig hyggeligt. Men bryllupskærene, der har jeg en klassisk, sådan en lidt engelsk stil. Så har jeg en, hvor der er sådan noget revet hvid chokolade, og heromme bagved er der ligesom det store billede, hvor det er brændt marengs, der er udenpå, og så friske blomster. Og så kan jeg se skimte en sko, der står på en kage. Hvad er det for en anledning, den skal til? Det hvis man godt kan lide sko. Ej, egentlig så er den lavet som sådan en chokoladebonbonnier, hvor man kan putte fyldt chokolade inde i den der dåse. Men i teorien, så kan man jo også godt have den op på en sko, hvis man nu er... Det kan være noget mode, eller der kan være alle mulige ting. Men det er sådan igen bare for at vise nogle forskellige teknikker og noget sådan forskellige ting, så det ikke bare alt sammen bare fondantfigurer og sådan nogle ting. Der står sådan en virkelig flot kage derovre. Vil du ikke fortælle, hvordan man bygger sådan en op? Det er sådan en croquembouche. Det er faktisk en traditionel fransk kage. Og den kender man jo også fra fjernsynet og sådan nogle ting. Men her, der laver vi den jo selvfølgelig uden den der kegle inde i midten. Det er sådan en fri hånd. Og hvor lang tid tager det? Når du har de der profiteroles, der er overtrukne, så tager det ikke andet en halv times tid. Eller 3 kvarter måske. Vi skal jo ikke med alt det der inde i. Så hvis man har øvet, tænker jeg. Det er vi jo så også. Og det er jo det, når nu vi går ud og sælger det, så skal det også være i orden. Mit navn det er Jonas. Jeg hedder Alexander, og vi kommer begge to fra Aalborg og har virksomheden Hewpipe, som er en lampevirksomhed.
redskaber, personlige lamper, som man kan have hjemme. Og så vores emballage, det er trækasser, som udsatte unge faktisk står og laver for os, så vi har et samarbejde med dem. Vi sætter nogen i arbejde, der ikke har det så godt. Vi laver selv lamperne og gør det personligt, og laver et personligt præg på den, hvor vi indgraverer i baghovedet, at hvad man gerne vil have, om det skal være, hvor man er gift, eller et bestemt navn, eller et eller andet, man ønsker. Så det er sådan lidt, det går ud på. Så har vi lavet tre forskellige typer lige nu, som hver sin har sin position og sin holdning omkring livet. Og så bestemmer vi lidt, eller ja, sådan det. Og hvordan er den idé ligesom kommet til? Den tager du, Jonas. Jamen altså, hvordan får man det? Jeg tror nogle gange for meget kedsomhed. Og så, så har vi bare sat os og lavet det egentlig sådan lidt som sådan for sjov til at starte med. Og så tænkte vi egentlig, okay, vi har fået god respons på det. Jeg tænkte, det kan vi sgu godt gøre lidt mere ud af. Og så har vi været på lidt forskellige messer og prøvet det her og så videre. Og det går sådan set, det går okay. På nordisk. Og hvor kan man ligesom købe det henne, altså ud over denne her weekend? Vi har vores website, hupai.dk, hvor du kan gå ind og bestille. Og ellers så prøver vi simpelthen bare at komme ud på de her messer for at vise produkterne frem, fordi det er et produkt. Man skal kunne mærke kvaliteten i hænderne og se størrelsen på det og så videre. Ikke? Så det føler vi, det er vigtigt, at kunderne de kommer hen og rører ved det og virkelig mærker det. Også få en god historie, som man ikke rigtig får på internettet, og få at vide, hvem står egentlig og laver de her lamper. Det går vi virkelig meget op i, at de ved, hvem vi er. Vi står selv og laver dem og har et samarbejde med de her unge, som vi synes, det er en historie, der skal frem, og ikke bare en eller anden website, hvor man går ind og klikker. Det kan vi godt lide, den der personlige kontakt med kunder og folk. Så. Og hvad er materialet? Jamen, det er faktisk lavet af vand og gasrør, som vi skaber sammen. Ja, det bruger vi normalt. Alt VVS-installation i alle hus, så vi skabt en lampe ud af det. Ja. Det er jo simpelthen det, vi synes, når man køber sådan en personlig lampe, så får man simpelthen muligheden for at gravere et navn eller en dato ind, og alle sammen er så serienummereret, sådan så at du har din egen helt unikke lampe, så det er ikke bare et eller andet lagerprodukt, du går ud og plukker, men hver lampe er simpelthen skabt personligt til dig. Og så dansk design, det synes vi også er fedt. Det gør vi noget ud af, holder det dansk. Vi har skabt tre positioner, hvor den ene det er vindertypen. I kender alle sammen vindermentaliteten, og at man vil fremad, og der er ikke noget, der skal holde en tilbage. Og så har vi tænkeren, som det er en type, der tænker meget over tingene og spekulerer og får gode idéer. Og så har vi hyggeren, og det kender vi alle sammen, dansk hygge, som vi synes, der præger en værre stue at være. Ja. Man siger, at alle skulderne er himlen altid. Blå. Det kan være svært at forstå, når man ikke ser den. Og man siger, at efter stormens pisken kommer solen frem. Men det hjælper sjældent dem, som er blevet Sitaku, og jeg har taget nogle kunst med til jer. Det er Happiness, jeg har valgt at tage med den her gang. Og så har jeg det her, som en ny kollektion, jeg er begyndt på. Jeg kan lige prøve at vise det herovre. Vil du fortælle lidt om din teknik i det her kunstværk? Ja, teknik, altså det er bare faktisk sådan splash. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det ellers. Men hele det her ideen med den her kollektion, det er det uperfekte. At det er okay, at man ikke behøver at være perfekt. Fordi hvis du kigger på min Happiness-kollektion, der er det meget, jeg arbejder virkelig på, at det skal være sådan fint, og det skal være flot, og der må ikke være sådan fejl eller nogle linjer, som ikke må vise. Der er sådan lige linjer, og der må ikke rigtig være noget, der forstyrrer øjet. Hvorimod det her, det er sådan lidt personligt brud, jeg er i gang med at sådan også udvikle. Det er det uperfekte. Det er okay at acceptere, at man ikke behøver, og alting skal være i orden. Sådan okay at være uperfekt. Da jeg startede med min kollektion Happiness, det var sådan, hvad er det egentlig lykke, og hvad er det her, altså, livet? Jeg bruger akryl på lærred,
Og så bruger jeg spray og noget. Jeg blander selv min egen medium, så de sådan får de her silke look. Faktisk lidt velour-agtigt. Jeg hedder Helle Havgaard, og jeg har Tiny Gardens. Det er små vindueshaver, som du kan have i din vindueskarm. Du kan faktisk også hænge dem op på ruden, hvis du hellere vil det. Men det er ideen med at dyrke karsen. Det hedder også mikrogrønt, og man kan gøre det i løbet af en uge. Så kan du dyrke alt fra radiser til broccoli til rucola til ærteskud. Hvor kan man ligesom købe det? Altså nu er du her på en stand i den her weekend, men hvor kan man ellers købe det? Vi har en webshop, så man kan købe det på nettet. Og hvordan er det startet? Jamen, jeg er uddannet hortonom, så det er fra Landbohøjskolen, så jeg elsker alt med at få ting til at spire og gro. Og så var jeg ind i advokatbranchen af urensagelige årsager, så tænkte lidt, vi må tilbage til rødderne. Og så har vi faktisk bygget det op som sådan meget social, økologisk, økonomisk virksomhed, så prøver at få så meget bæredygtighed og så meget social ansvarlighed ind i det som muligt. Og hvad er meningen så, at man bruger det som pynt, eller kan man også spise det? Du kan helt klart spise det. Det smager super godt. Ligesom man vil spise karse på smør og brød, så kan du bruge radisespirer på din ostemad. Du kan komme solsikkeskud på din omelet, eller komme rucola på din carpaccio. Det er bare fantasien, der sætter grænser der. Den, der står her, det er en pakke choy. Den flotte pink her, det er en amarant. Her har vi fredesmix, som er en blanding af radise, bukkehorn, kløver, karse og rucola. Her har vi radiser. Her er der solsikkespirer. Og her har vi en violet radise, der hedder radise rambo. Og hvordan smager de? Ja, vil du smage? Ja, de smager. De smager som det, de er. Så tager jeg lige en radise til dig her. Og den smager simpelthen som friske radiser, du lige har hævet op af jorden. Smager super. Wow, ja. Ostemad. meget smagsfuld. Generelt så smager det af den grøntsag eller den urt, det nu er. Men fordi du spiser det så ung, det er ikke mere end 7-14 dage gammel. Når du spiser, så får du masser af smag, masser af intensitet. Så det er mega sundt oven i købet. Og hvad er det for nogle små bakker, de står i? Jamen det er sådan et lille selvvandingssystem, vi har lavet. Det gør ikke noget, synes jeg, at det også ser lidt lækkert ud, når man har tingene stående. Så det er dansk design af Philip Bro Ludvigsen. Men så er der samtidig noget funktionalitet i det. Hampemotten her, som den gror i, den bukker man lige ned på to sider. Og så lægger den op på de der forhøjninger. Og så kan du have cirka en deciliter vand dernede. Så det er sådan et lille kapillærsystem, så man behøver faktisk kun at vande hver anden tredje dag. At og skyderne er himlen altid blå. Det kan være svært at forstå, når man ikke kan se den. Og man siger, at efter stormens pisken kommer solen frem. Men det hjælper sjældent den, som er blevet mellem sandheder
to. Mit hjerte kan gå i tusind stykker. Kalder du mig for ven engang, så er han nok endnu. Alting kan gå i to. Mit hjerte kan gå i tusind stykker. Kalder du mig for ven engang, så er han nok endnu.